for en gang. Hvad foregår der her? Pundkage. Ja, det er hus, den lækker mund. Han skal have pundkage. Det er han også fortjent. Den skal røres hele tiden. I næste uge rejser jeg. Rejser? Tror de, man rejser bort fra sine sover? I hvert fald kan man få sig et arbejde. Lærerindeprøven. Der er jo ikke andet. På at sætte sig bag et glasvindue på et posthus. Det er dog for morsomt. Og til noget alvorligt er det for sent. Det er det. De første 25 år af vores tilværelse danser vi rundt for at blive gift. Og de sidste 25 sidder vi og venter på at blive begravet. Skønt. Er du derhjemme, bare? Så de har været heldige for dig. Mageløse. Ja, bare kone. Det er det, der er hemmeligheden. Hemmeligheden? Ja, det skal have. Også den her. Det hele. Det er det, der er hemmeligheden. Ja. Og her sidder jeg med tør mund. Vil I have? Har jeg gjort det sødt? Ja, hvis der er nogen, der under mig noget, så... Hvad er der løs? Vi maler fuglen. Billeder. Nej, her kommer ingen ind. Hemmeligheder. Er det ham? Kom igen om en time. Jeg går en tur. De bliver nødt til at tage dem med ham. Jeg? Ja, I kan være i lysthuset. De må snakke med ham. Han kan ikke komme herind. Jamen, gå nu, Agnes. Skynd dem. Ja. Og gud, nej, ovnen igen. Bare de nu er lykkedes. De ser da fine ud, fru Bay.